Jeg er tilbage i det gamle igen. Herningspillerne i blåt og gult lagde meget forsigtigt ud, og det gav en del spil til HIK. Søren Tauson passer til René Jørgensen, der bringer hjemmeholdet foran 1-0. Men anede endnu en gang en usikkert spillende Lars Pag i Hernings mål. Lige ind til denne situation. Og i Hernings angreb begyndte tingene også at fungere. Henrik Toft udligner til 1-1. HIK presser godt igen, men Lars Pag har fundet sin gamle stil. Og den fortsætter han i anden periode. I slutningen af anden periode lykkedes det til med Herning at bringe sig foran 2-1. Og tredje periode er stadig ung. Her hvor Mogens Jørgensen øger føringen til 3-1. Midt i perioden scorer Herning yderligere. Denne gang med Kim Andersen som skytte. HIK kæmpede midlertid videre. Her er det Jan Lyø, der om lidt reducerer til 2-4. Det blev kampens resultat, og Lars Pag kunne glædes over sin gode indsats, til trods for sin lille fadæse i kampens start. Vi skal spille John Archibald.